lidt over 90. Så må de der kantbredde skal bare lige være sådan her. Så der er også sådan en der, så det er ikke sikkert, der kan stå en boks. Fordi der er kun 2,10 meter. Det er det, der er et problem. Du kan ikke have en stikkontakt der. Fordi boksmadrassen den går på. Det tror jeg, det var problemet. Der kan ikke være en stikkontakt der, men det var så bare være med at bruge den. Nej, fordi den går på der. Der er jo 3 hernede på sådan en boksmadras. Så går der sådan en lille stykke her. Og nu er den der video færdig. Så jeg træffer det her. Fordi det er hver dag min hele tiden sådan her hver dag. Så det var min truck simulator. Jeg købte sådan en ny dag Iowa. 3 måneder siden, men jeg har jo spillet det der supermarkedsspil 3 måneder. Det er mere for at komme i gang nu. Komme i gang med det her lagerhotel 6 kvadratmeter. Og om jeg kan have mine ting, den er lige testet. Så lad os lige trille, der skal så stå en seng her. Om jeg kan have mine ting på 6 kvadratmeter. Og samtidig have en seng, jeg kan ligge og sove i. Så lad os lige trille de der ting ind her. Så kan vi fortsætte i morgen. Så der er kun plads til 3 nu, fordi de der kasser står der.
den skal vi ikke rigtig rykke flere ting ind. Se du støder, der skal også støvsuges her. Og så skal vi fjerne alle de der kasser, der skal fjernes. Men der først er der en masse ting her. Jeg vil putte dem herind. Nu smart kan stå, og nu vælter stolen her. Stolen under her, næsten. Så det er de her, der er ekstra gode, de er ekstra stive. Den vil jeg beholde altid. Men altså, jeg kommer til at miste mine ting, hvis jeg rykker dem. Jeg har ikke råd til at bo her, hvis jeg har 5.000 udbetalt. Jeg kan ikke bo her og mad, hvis jeg kun har 5.500 udbetalt. Kontant. Jeg er nødt til lige stille kameraet, fordi jeg kan ikke gøre de ting med en hånd her. Så er nu til at forberede sig på, at jeg ryger på den der 6.800 kroners kontanthjælp. Men altså, så er jeg kun råd til at bo i et etværelses. Så det er sådan set de der to, den der kan godt blive stående. Det kunne se der 3 meter her. Svarer til den her. Så der kan godt stå kasser, kan godt blive stående her. Så hvordan så mange ting over det hele jo. Det her, det er noget jeg bruger til mit vasketøj, skal ikke for langt væk. Det her kan jeg ikke huske hvad. Så man kan også godt stå her, vi skal bare huske det noget jeg bruger her. Så vi skal have 2 kasser over der. Ting her. Så må du stille kameraet omvendt, så må du stille stolen her. Så lad os lige feje det også.
Så går lige ud med det her. Så hvis jeg bliver boende her, så skal jeg have sådan nogle, købt sådan en masse sådan nogle hvide reoler på Jysk. Sådan nogle hvide reoler, fordi de passer bedre til Lego. Køb 5-6 stykker sådan nogle. Sæt hele vejen her. Hele vejen hen. Fordi så dæmper det lyde ind til naboer. Kunne man også gøre med den der væg. Der er jo sådan en her. Der er sådan et indhak her. Der er sådan en hjørne der. Så man kan også putte reoler hele vejen hen. Så op lige stille kameraet der. Jeg kan også stille kameraet her. Se den kæreste orker hele tiden, jeg skal bo sådan her. Hele tiden sådan noget kaos her på hele tiden. Så det er jeg sygt træt af, vi skal lige fjerne de der træk. Jeg er træt af, at min hverdag er sådan her. Hver eneste dag kaos i min hjem og ting og sådan noget. Jeg er jo snart 60, mit liv er jo snart gået helt. Sådan der.
Godt se det 3 meter der. Så det så op til her. Lad os lige trille de der 2 ind. Det står helt skævt. Kan det godt. Så 5 der. 1, 2, 3, 4, 5. Her er der over 1 meter. Cirka 1 meter her. Så skal der være en seng her, og så det der skal væk. Det overgår jeg ikke i dag. Nu. Så begynder at stable noget af det der stablet op her, lige for at få det væk derfra. Så det er lige for at få startet det.
give noget drik. Det er mit vasketøj. Så det der skal have stå her på et tidspunkt. Man kan godt starte med at sætte det her ind. Den her, det er sådan en, der kan trille den. Den skal tømmes og smides ud. Lige sætte den her. Eller jeg må lige sætte den her nu. Så skal det her ind. Nå, så en hjul under den der kasse. Så nu gider vi ikke mere. Så står lige her lige nu. Så de der står rigtigt, fordi den der er inden for de 3 meter der, de står rigtigt. Men så kan stå sådan, det skal meget højere op. Jeg har ikke 30, du kan se 1, 2, 3, 4, 5. Så det er 25 hos nogle kasser her. Jeg vil godt have nogen, der er et nummer stop. De der hedder Classic 65. Der var også, man havde 25 af dem. 25 plastikkasser. Der er så mange ting at have, hvis man er enlig mand. 25. Og så kan der 3 her. Det er 45. 45 af sådan en størrelse der lidt. Så mere ting skal man altså ikke have som enlig mand. Men de der bedrolls, de kan ligge ind under en seng. Så skal der stå en boksmadras, og skal jo lave sådan en kasse henover. Der skal lave sådan et aluminiumstativ. Der er 1 meter bred, der er hul. 1 meter gange 1 meter. Jamen det er faktisk meter, sådan nogle lange aluminiumsben. 1,35 meter den. Sådan 2, så der kan stå en boksmadras. Og så 2 vandfast krydsfinerplader ovenpå. Der er forklaret sådan her.
4 ben af 1,35 m. Så man kan sidde ind under her. Så man kan sidde sådan 1 meter gange 2 af dem. Og sådan en træplade ind over. Sådan en plygosplade vandfast. Og det skal der ligge ting ovenpå. Ja. Så skal der ligge en mountainbike ovenpå. Og så ligger campingbord og sådan ting. Der ligger sådan et der bord kan stå på hovedet der. Så jeg kan også gøre det 1,40 meter, fordi jeg har mål, fordi hvis man sidder på sådan en stol her. Og jeg har mål, fordi man kan sidde cirka 1,5 meter kan man sidde. Her cafébord. Meter 40. Så der er 1,45. Det skal nok være 1,5 meter. 1,5 meter der. 1,5 meter, så kan man sidde med sådan en bord her.